Goddag. Jeg vil fortælle jer en lille historie om Hardball. En lille sød historie. Jeg kommer til i den her film at bruge et firmas navn, eller fortælle om et firmas navn, der hedder Handelshuset Aulum, 3W selvfølgelig, .dk. Jeg ringer til dem en fredag. Eller rettere sagt, jeg skriver på Facebook om, hvornår de er åbne, fordi jeg har fået mig en idé. Jeg kunne godt tænke mig at køre noget S&P Wolverine. Og jeg får et svar tilbage på Facebook i løbet af 3 minutter, at jeg kan bare ringe. Og klokken er cirka 8 om morgenen, og jeg ringer til dem og får fat i nogle rigtig flinke mennesker inde på Handelshuset. Og vi bruger en times tid i telefonen og spørger meget ind til Polestar og det nye Wolverine. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve det. Hele vejen igennem, både med samlingen af det, sammensætningen af det, og med opsætning angående det her Wolverine-system, der har jeg fået opbakning 100% igennem Handelshuset. Det der så er i det, det er, at jeg fortæller dem, at jeg har et vist beløb til det her Wolverine-sæt, og våben, min Blackwater. Og det kan vi jo godt se, økonomisk kan det jo så ikke hænge sammen. Der er så en af drengene inde i Handelshuset, der får en brilliant idé. At man laver der bare lige et helt sæt, hvor det hele er med i. Så du får våben, du får S&P-enheden, Wolverine-enheden, der sidder inde i gearboxen. Så får man et ninja-sæt, som I kan se hernede. Og så får man godt nok en mindre flaske. Jeg har selv måttet ud og hente en anden flaske, og da jeg kender lidt til Tipman, så var det jo selvfølgelig det, jeg valgte. Det eneste, der ikke følger med i det her sæt, som jeg så købte, det er mit scope. Der er red dot heroppe, så er der et normalt, jeg tror det er 4 gange scope, og så er der iron sight her, og så har jeg en tracer lyddæmper på. Det er det eneste, der ikke følger med i det her sæt. Men jeg endte ud med at kan sige, at jeg sidder med et ninja, regulator, Tipman og Wolverine-sættet i en Blackwater. Det kan sgu da ikke være federe. For lige omkring 5.000 kroner. Hallo? Kan man bokse? Nej! Spiller den? Hell yeah! Men en kæmpe stor tak til Handelshuset. I har været super geniale under hele det forløb her. Og jeg ved, at Handelshuset havde tænkt sig at lægge ud på deres hjemmeside hele sæt, hvor man kan købe flasker, regulator, Wolverine-sættet og gevær. Og det har de tænkt sig at gøre både med Wolverine, og de har også tænkt sig at gøre det med Polestar. Wolverine vil komme til at ligge imellem 5 og 5.500, mener jeg, og Polestar ryger så lige lidt op. Men nu er jeg Wolverine-mand, så jeg er glad. Men mange tak til Handelshuset for jeres store samarbejde og jeres medgørlighed. I har været nogle rigtig seje gutter. Og det var alt for mig. Hej.